Hvad var det, du kaldte meldingen, jeg skulle bruge? Allerførst shellac, ellers vil pære, at knasternes harpiks trænger igennem malingen. Den her. Men alt det kommer du til, hvis du holder ud. Selvfølgelig holder jeg ud. Jeg skal lige have min frokost. Hvem er Inge? Inge? Hvem Inge? Får du ikke Inge? Hun hedder Ingeborg. Men hun skrev før, at tatoveringen er færdig. Det vil være en stor elo. Kunne du ikke få sat et lænde på? Man må bevare håbet, elo. Ellers bliver livet sgu en jammer dag. Kommer du stadig om hende? Jeg er bare en tøsdreng, der ikke har fået fjernet. Jeg snart sidder der i. Go to the dead.